Har du det godt i dag, Bodil? Ja, for jeg tænkte, om du ikke skulle gå der en lille tur. Bodil? Ja, begynd dig at løbe, ikke? Det var godt. Hej med dig, din gamle papegøje. Dags med dig, din gamle grønne frø. Hvor er det dog rart at se dig igen. Ja, det samme siger jeg, min gode gamle ven. Sig mig nu, du skøre gamle frø. Hvad har du så lavet siden sidst? Det kan jeg nemt fortælle dig, min ven. Men så må du komme længere herhen. De mange år, der har jeg bare været ved bredden af min sø og tænkt mig om. Nå, er du så blevet klogere, lille Kaj? Og tror du nu, du er på rette vej? Det kan du tro, jeg er jo her, din tosse. Jeg ved du hvad, det klæder dig, lille Kaj. Hvor er det dog rart at se dig igen. Det samme siger jeg, min gode gamle ven. Nå, Ja. du Kaj. Ja. Hvor har du været? Hvad? Ja, Ja. hvor har du været? Jeg har- Og er du blevet klogere? Ja, altså jo. Jeg mener, lidt klogere bliver man vel altid, ellers så sad jeg jo ikke her. Nå, det var sødt sagt, Kaj. Ja. Nej. Hvad er det, mit øje måtte skue? Er det ikke en lille sød remote, der ligger der? Ved du, hvordan man bruger sådan en? Ja, det vil altså... Ja. Jeg tror nok, det er til at tænde for fjernsynet med. Nå. Så tager man sådan her, ikke? Sådan der, ja. Andrea, hvad er det, der sker? Hjælp mig dog. Det går ondt. Au. Hjælp det. Det må du altså undskylde. Det var for det, jeg kom til at trykke på den. Nu ikke tryk på den igen, vel? Nu ved vi jo, at den skal bruges til at prøve en af de andre. Hvad for en synes du, Kaj? Jeg bliver helt Den nervøs. til højre, tror jeg er rigtig. Ja, prøv så. Kom så. Ja, trykker du? Jamen, jeg trykker alt væk. Andrea, nu ser du... det var også en forkerte. Nu kan jeg hjælpe dig, Andrea. Ja. Kaj. Sådan. Pyha. Det var altså de forkerte, ikke? Nå. Ja, men nu må du Det er altså så farligt, sådan noget der. nu må du ikke trykke sådan lige med det samme. Vi skal... Andrea, pas på. Vi skal jo ikke se fjernsyn lige nu. Vi har jo ikke set hinanden så længe, vel? Nej, det har vi heller ikke. Hvor længe er det egentlig? Lad mig lige se, det er sådan cirka 17 år og 10 måneder og 3 uger og 4 dage og 2 timer eller sådan noget der i den retning, tror jeg. Nå, er det så længe siden? Ja, det er det. Ja, det var det ellers dengang, du var. Kan du huske, hva'? Ja, det kan jeg godt huske. Det var dengang, jeg var ung, og du var ung. Ja, men du ser altså ikke en dag ældre ud end dengang. Men ved du hvad? Ja. Jeg kan huske dengang, vi sang, du. Ja. Med Paul. Ja, det kan jeg også godt huske. Lever han endnu? Ja, det tror jeg nok. Ja, det tror jeg nok. Ja. Jeg kan huske, hvordan han så ud, du. Ja, han havde hår på begge sider af hovedet, og så havde han en guitar på maven. Ja, det havde han vist nok også. Altid. Du? Ja. Vi kan se ham i fjernsynet. Kan vi det? Ja, Har ham på videoen? Ja. Nej, så tryk, mand. Så tryk. Men tryk på den rigtige. Ja, men Hold på hat og briller. Tryk. Trykker du? Tryk. Okay. Ja. Nej, nu spoler den for hurtigt tilbage igen. Så tager den anden. Ja. Nej, nu spoler du for hurtigt tilbage. Kom nu, tryk på den rigtige, Andrea. Tryk på. Sådan. Ja, sådan. Hvad man sang? Ja, nu skal vi synge. Inden man smutter. Hvad skal det være for en?
Ja, det skal være en gammel sang. Det skal det være. En gammel sang? Ja, kan du ikke Nu skal vi, jeg kan sådan en om prinser og konger og sådan noget. Den gider vi ikke tage. Og jo, prøv nu lige at høre. 3 små soldater, de vendte hjem fra krigen. Kender I den? Jeg kender den godt. Der er noget, der ringer. Ja, nu skal I bare se. Vi kan prøve at lege den. Nå. Der er en prinsesse. Og det skal jeg være. Skal du være prinsesse? Ja, jeg skal være prinsesse. Jamen, det er i orden, ikke? For der er nemlig en soldat og en... Det er mig. Nå. Ja, jeg vil være soldat, så. Ja, og så... Alle ring! Så bare se. Ja. Fordi vi skal læse lidt ud, så. Nå, nu skal vi Jamen, ikke hvem skal så være kongen, Poul? Det kan jeg jo være. Nu skal du se. Nå, Her er prinsessens. Du ligner ikke nogen konge på. Bare vent. Nej, jeg elsker at være prinsesse. Nej, har I set Andrea? Hej med dig, prinsesse. Hvor du Jeg bliver helt generet. Det kan jeg godt forstå, du. Nej, Hvad siger du så? skal jeg have den på? Nej, hvor er du smager flot, Kaj. Hvad siger du så, du? Hvad? Det er soldaten, ikke? Det er mig, der er soldaten. Ja. Syng om mig, Paul. Ja, nu skal I høre. Ja. 3 små soldater, de vendte hjem fra krigen. 3 små soldater, de vendte hjem fra krigen. Og bum, Bummelum. de vendte hjem fra krigen. Det må godt synge med på omkvædet. Ja, det er godt. Ja. Oppe på slottet, ved vinduet sad prinsessen. Det er dig. Oppe på slottet, ved vinduet sad prinsessen. Og bum, bummelum. Ved vinduet sad prinsessen. Ja, nu mangler vi lige. Vi skal lige have en rose. En rose. Den har du, Kaj. Jeg vil ellers også godt have Jamen, skal du bare se. Det Jeg kan kan være, ikke lide roser. den ene soldat, Ja. i munden bare en rose. er mig. Den ene soldat, i munden bare en rose. Og bum, bum, ballon, i munden bare en rose. Det passer med sangen. Jeg har en rose i munden. Jeg har en rose i munden. Det ligner med sangen. Ja, Og hvad så, Poul? nu skal prinsessen sige noget. Nu er det mig. Der er simpelthen rose i munden. Det er mig, der er Jeg vil nu prinsessen. lidt, Kaj, ikke? Jo. Andrea er prinsessen, og hun har set soldaten med rosen. Og så siger hun, lille soldat, så giv mig dog din rose. Lille soldat, så giv mig dog din rose. Ja. Er det mig? Det er dig, Andrea. Jeg er prinsessen. Ja. Lille soldat, så giv mig dog din rose. Ja, værsgo. Lille Nej, Kaj, vent nu soldat, lidt. så giv mig dog din rose. Og bum, bum, ballum. Ej, Så giv mig dog. Han kan ikke jeg både vil have... have den, når han krøller den. du er så urolig, Kaj. Ja, Man kan ikke både have hat på og give roser og... Du skal ikke give hende rosen endnu. Nå. Nej, jeg vil ikke have den, hvis du træder på den hele tiden. Paul, det er fordi den ikke smagte så godt. Jamen, så lad den ligge der, ikke? Tak, Paul. Så giv mig dog din rose, lille soldat. Så giv mig dog din rose, og bum, bum, ballum. Så giv mig dog din rose. Hvad så, Paul? Så siger du, Kaj, Ja, så siger jeg. lille prinsesse, så vil jeg have dit hjerte. Skal jeg sige det til Andrea? Ja. Poul, så Nej, skal til jeg have... prinsessen. Nå, jeg til... Ja, det er også... Ja. Lille prinsesse, så giv du mig dit hjerte, lille... Du mig dit hjerte. Kom så med. Jamen, Poul, jeg har jo ikke noget hjerte. Giv ham noget. Rose. Jamen, nu må I forstå. Ja. Det betyder, sådan sagde man i gamle dage, når man ville sige, vil du gifte dig med mig? Nå, Nå, ja. nå. Det er det, du siger til prinsessen. Stop. Nå. Skal jeg giftes med Andrea? Det er jo noget, vi leger, ikke? Okay. Ja. Men se, det må Andrea slet ikke selv bestemme, for hun er prinsesse. Nej, så vil jeg ikke være med, hvis jeg ikke må bestemme noget. Det må sådan en prinsesse ikke. Nå. Jamen, jeg synes, det er noget pjat, at det altid er de andre, der skal bestemme, hvem der skal bestemme. Det er rigtigt nok. Men altså, her i den her sang, der er det kongen, der bestemmer. Nå. Ja. Derfor skal soldaten op og spørge kongen, om han må få Andrea. Nå. Hvem siger det til mig? Prinsessen til kone. Det siger
prinsessen, hun siger, lille soldat, så må du spørge min far. Det siger du. Syng. Lille soldat, så må du spørge min far. Lille soldat, så må du spørge min far. Bum, bummelum, så må du spørge min far. Det er noget pjat. Nu skal du sige stille, det er teater. Nu skal jeg være konge. Nu skal Paul være konge. Du hører Andrea, nu skal du bare se. Nej, med dig, konge. Ja, hvad så, Paul? Ja, nu skal du spørge, om du må få min datter. Kære herr konge, og må jeg få din datter? Kære herr konge, og må jeg få din datter? Bum, bum, lummer godt snuppe, og må jeg få din datter? Nu siger kongen noget. Lille soldat, du har jo ingen penge. Lille soldat, du har jo ingen penge. Og bum, bummelum, du har jo ingen penge. Hvor meget koster hun? Ja, det gør der ikke noget. Nej, men det er ikke Hvor ligesom. bare få dig gratis? Ja, det gør der ikke noget. Jeg synes ikke, Paul ser sur ud. Nej, jeg synes bare, I hører ikke så godt efter, for jeg skal jo forklare jer, hvordan det er. Ja, det er også rigtigt. Det er også rigtigt. Vi tirs 10 stille. Altså, kongen er interesseret i at få sin datter godt gift, ikke? Og han vil ikke have hende selv. Nej, han vil have, at hun skal have en mand, der ejer noget. Ikke? Han skal have et slot eller nogle skibe. Jeg har en sø. Ja, lad os sige, du har 3 skibe, ikke? det er jo teater. Nå. Det er da altid noget. Ja. Skibe jeg har, ja hele 3 i søen. Skibe jeg har, ja hele 3 i søen. Og bum, bummelum, ja hele 3 i søen. Ja, hvad er der så i de skibe? Ja, der er solsikkefrø. Nej, altså nu må vi holde os til historien, ikke? Nå ja. Det er en konge og en prinsesse, og så er der nok guld og sølv og sådan. guld og sølv, ja. Hvordan skal jeg synge det på? Et fyldt med guld, et andet fyldt med sølv. Ja. Et fyldt med guld, et andet fyldt med sølvtøj. Et fyldt med guld, et andet fyldt med sølvtøj. Og bum, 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 et andet fyldt med sølvtøj. Jeg er en dårlig soldat, jeg taber her. Ja, men så, du skal lige straks skifte tøj alligevel. Nu skal Nå. Hvad skal vi Det tredje skib, skib. Og på det tredje vil jeg min brud tage med hjem. Og på det tredje vil jeg min brud tage med mig hjem. Og bum, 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 vil jeg min brud tage hjem. Det var flot. Lille soldat, Og nu siger kongen noget. så må du få min datter. Lille soldat, så må du få min datter. Og bum, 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 så må du få min datter. Nu må jeg godt få dig, Andrea. Og så skal der være bryllup. Nå. Ja, så skal vi. Nu skal vi giftes. Nu skal vi have fint tøj på. Så skal man have tøj på som pænt. Nej, hvor er du yndig. Brudgommen. Nej. Skal jeg det? Nå. Nej. Ja, det kalder jeg. Andrea. Se i mig. Jeg elsker altså brydetøj, det gør jeg. Gør du det? Ja. Det er også flot. Så skal man holde sådan om hinanden. Sådan her. Jo, fordi så er man gode venner, når man skal gifte sig. ikke? Jo, ja. Så tager vi det sidste vers, det her. Oppe på slottet, der blev der fest og glæde. Pyt, den snupper vi. Oppe på slottet, der blev der fest og glæde. Oppe på slottet, der blev der fest og glæde. Og bum, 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 der blev der fest og glæde. Og så dansede de hele natten og levede lykkeligt til... Hvad er det, du laver? Jeg ved med at smide altså noget af hovedet. Det er min solsikkefrø, det må du ikke. men hør, sådan gør man til bryllup. Der smider man risengryn efter brudeparret. Gør man det? Ja, men jeg havde jo ikke nogen risengryn, så jeg tog lige... Nå. Spiser de så risengrød sådan næste morgen? Nej, jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det er sådan en gammel skik. Nå. Jeg synes, det er varmt med det her. Men så kan vi... Ja, altså, og den strammer mig lidt ned under dobbelthæren. Ja, men nu er det jo også for... Tak for det. Det var en dejlig leg og sang. Ja, op med dig, Kaj. Det er lidt hårdt. Jeg kan slet ikke huske det mig.
Ja, det er højt op, du. Det Hvad er alt det, der står her i vores gamle reol? Det er alle Kjelds bøger, altså. Han er begyndt at læse så meget. De skal da ikke stå her. Her, hvor vi leger, væk med den. Væk med den. Ja, hvor pas lige på saberen, den må du ikke smide ned. Nej, den er livsvigtig. Ja, her er det. Ja. Ja, Andrea. Vent lige lidt, jeg har lige gemt noget. Ja, hvad har du gemt? Ja, nu skal du bare se. Hvad kommer? Nå, hvad siger du så? Andrea. Nej. Er den ikke henrivende? Jo, den er henrivende. Nå, hvor ser hun dog godt ud. Jeg har gemt, Kaj. Nej, det er flot. Jeg har også noget andet lige deroppe. Ja, okay. Ja, lad mig så se, hvad det er. Jeg kan ellers huske, det var her Poul stod og så... Nå, det kan jeg huske. Det var det, du kaldte dit brydetøj. Ja, det er brydetøj. Ja, det var da vi legede... Nå, nu røg det. Der røg sløret. Hov. Sådan er det, du. Det er de gamle minder, det ryger. Ja, ned på gulvet og bliver støvsuget væk. Ja. Så, Kaj. Det var måske... Du, jeg har lige noget, jeg skal vise dig. Øjeblik, nu skal du bare se. Jo, fordi jeg har også gemt noget, ikke? Ja, nu skal du bare se her. Nu, nej, du må gerne kigge. Ej, Kaj, hvor er du køn. Jeg er indianer. Ja, det kan jeg godt se. De rider ud over prærien, og så skyder de cowboyer med burepil. Der var indianer. Ja, men sådan er det. Væk med alt det gamle stof. Og så skal du lige se en, jeg også har gemt, du. Ja, nu skal du bare se her, du. Hvad siger du så? Så tager jeg til Texas, og jeg er en rigtig cowboy, og rider ud over prærien og skyder indianere med sådan nogle pikstoler. Hva? Hvor er den altså flot til dig. Vil du mærke den? Hva? Er den ikke dejlig? Den er altså bare... Ja, den er flot. Den er helt super, du. Den dufter af hest endnu, du. Man kan mærke suset. Du. Ja, det kan man nemlig. Jeg kan huske, at der var dengang du var ung, så sprang du op over alting. Kan du ikke jeg var springe op over hatten her? Nå, altså, det er måske... Jeg skal nok tælle. Ja, lige et øjeblik, det er lige over. Den er meget høj, sådan en hat, ikke? Og man skal have tilløb til at hoppe, og det er jo ikke meget plads, du giver en, altså, vel? Man kan jo ikke komme væk her, det kan du godt se, ikke så? Prøv nu, Kaj, prøv nu. Ja, okay, ja. Ja, 1. 2. Ja, 2. 3. Ja, 3. Ja. Tæller du ikke længere? Tæller du kun til 3? Jeg tæller en gang til. Nå, okay. Så skal jeg komme på 3. Ja, luk nu munden og hop. Ja, okay. Ja. 1, 2, 3, hop. Ja, nu kommer. Puste. Der er lavt til loftet her. Ja, det er der. Jeg kravler lige tilbage. Du er nu heller ikke helt, hvad du har været, Kaj. Det må man sige. Nej, altså, knæene er i hvert fald ikke, du. De gør lidt ondt. Måske så trænger du til at sidde lige så stille og slappe lidt af. Meget, Andrea, hvor du dog forstår mig. Bare tag det roligt, så trykker jeg på sabbat, ikke? Jeg tager det roligt, du trykker. Hvad var nu for en? Ja, den der. Ja. Den, eller var det den? Tryk nu. Ja. Det. Nej, det er ikke den. Tag den anden. Ja, sådan. Nå, nu skal du gøre, som jeg siger, Kjeld. Rundt og rundt. Over. Under. Op over damen. Op i lygtepælen. Ned igen. Løb langsomt fremad. Over. Under. Baglæns over stigen. Hurtigt baglæns.
Hurtigt igennem. Op. Ned. Op. Hurtigt over og under. Løb hurtigt fremad. Du, Andrea, der er et spørgsmål, der har trængt sig på hos mig længe. Er du og Kjeld stadig sammen? Ja, ja. Det var men han er jo ikke meget hjemme. Så har vi fået Bodil. Og så bliver jeg jo også luftet en gang imellem. Bodil, hvad er det? Bodil, det er da en hund. En hund? Nå, skulle det nu være noget sådan en hund? Nå, så lufter den der en gang imellem? Nej, så går vi tur. Og Bodil, hun er meget dygtig. Nå. Fordi at når man siger sit og dæk og om på ryggen, så gør hun det. Nej. Ja, det er rigtigt. Som hund? Ja. Det må jeg nok sige, Skal jeg lige prøve med dig? Ja, det kan da godt. Altså, hvis en hund kan klare det, så skulle en frø jo sagtens kunne klare det. Ja, hvad skal jeg gøre? Sit. Hvad gør den så? Ja, så sitter den, Kaj. Nå ja, okay. En gang til. 1, 2, 3. Sit. Ja, det var godt. Hvornår må jeg røre mig igen? Rør. Okay. Og hvad så? Og så siger man dæk. Dæk. Hvad gør den så? Ja, så gør den sådan hernede. Så ligger Nå ja, okay. Ja, det har jeg set. Ja. Prøv igen. Dæk. Ja. Hvad siger du så? Var det ikke lige så godt som en hund? Det var smadret godt. Men kan der også det, den kan, så kan den, så når man siger om på ryggen. Ja. Rulle rundt, siger man. Rulle rundt? Ja. Prøv. 1, 2, 3, rulle rundt. Det er for lavt. Der er en sang i luften. Jeg er Kaj. Jeg er Andrea. Jeg er frø. Og jeg er fugl. Jeg kan svømme. Jeg kan flyve. Vi kan begge lege skjul. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg har forben. Jeg har vinger. Jeg har mund. Og jeg har næb. Hvis vi spiser sure æbler, får vi begge mavekneb. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg er ikke glad for storke. Kan det gøre mig lidt for skræmt? Men når bare vi er sammen, er det ikke nær så slemt. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg er dreng. Jeg er en pige. Jeg synger dybt. Jeg synger højt. Men når man kan lide at synge, betyder det jo ikke en døjt. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg kan bedst lide jazz med saxer. Jeg kan lide en stille sang, så vi synger begge slagser, sådan omtrent hver anden gang. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Pænt farvel. Pænt farvel, Kaj.
imponeret nu. Det er sådan der. Først så tager man altså den ene balle sådan der. Og så ryster man den anden balle sådan der. Og så siger man tja, tja, tja. En papegøje kan blive meget gammel, men jeg er ikke gammel, bare ældre. Ja, ældre altså end da jeg var yngre. Dengang jeg var yngre end i dag. Jeg var længe meget ung, det er jeg ikke mere. Nu er jeg lige så tung, det har jeg hørt fra flere. Men indeni, der skulle I bare se mig. Der er jeg stadigvæk, tja, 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 tju, hej. Tja, tja, tja. Jeg var jo meget ung, før jeg blev gammel. Jeg er ikke rigtig gammel, bare ældre. Tiden går, og ingen kan blive yngre. Og jeg er ved at 30 år i dag. Jeg var længe meget ung, det er jeg ikke mere. Nu er jeg ligesom tung, det har jeg hørt fra flere. Men indeni, der skulle I bare se mig. Der er jeg lige så ung, som jeg vil have mig. Tja, tja, tja. Brav, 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 brav. Sikke en sang, sikke en rytme. Cha-cha-chaens dronning, må jeg kalde dig det. Blomster. Og Ja, Kaj, tak skal du have. Det er jo ellers dig, der sådan er mere med det rytmiske og sådan. Nå, jeg synes, du klarede det fint. Jeg synes, du klarede det meget. Det, Kaj? Hvad? Men du selvfølgelig har du da ret i, at det er mig. Altså, da jeg nynnede de velkendte strofer. Kaj, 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 ja, det er mig. Døbi, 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 dej. Kaj, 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 det er mig. Kaj, du, jeg skal lige... Kan du huske, dengang der var også noget andet, jeg var smaddergod til? Det var dengang Paul, han var dommer, og vi spillede fodboldskamp. Ja. Jo. Ja, kan du ikke huske det? Er det nødvendigt at se det, synes du? Jeg ved hvad, vi skal lige prøve. Jeg sapper lige. Ja, bare kør med billederne, så. Ja. Vi skal lege puste fodboldkamp. Nå? Pustefod? Ja. Og så, det gør man på den måde, at Paul sætter sig der, hvor jeg sidder, og jeg sætter mig der, hvor Paul sidder, og Andreas sætter sig over for mig. Nå, men så gør jeg det. Ja, ikke? Jo. Altså, vi bytter, ikke, Paul? Vi bytter. Kom her. Og så skal jeg sætte mig. Flyt. Ja, kom så, Paul. Ja. Du skal derover, ikke? Ja, du skal sidde her, Paul. Sådan, og så kravler jeg herned. Ja, og så skal jeg sidde her, ikke? Ja, over for mig, ikke? Ja, over for dig. Ja, sådan. Og så skal vi... Og hvad så? Ja, nu er jeg Sverige. Sverige? Ja, det kan jeg da ikke se. Jo, jeg er Sverige. Sverige vinder altid, det er derfor, ikke? Altså, nu er jeg Sverige, og så er du Danmark. Og så... Vi skal have et mål, Paul. Et mål? Ja, vi skal have et mål. Altså, kan du ikke sætte sådan en streg her, og en streg her? Jeg kan tage noget tape. Ja, nemlig. Et rigtig godt mål. Det er en bold, Paul. Ja. Vi har nok af dem. Men det kommer vi til, det kommer. Ja. Det er... Au, hvor klemmer. Undskyld. Ja, den er god. Og så en der. Nå, så står du i mål. Ja. Det er mit mål. Ja. Det er mit mål. Ja, jeg skal jo altså også have... Ja. Det skal være meget større, Paul. Det skal være meget større, Andreas mål. Hvorfor det? Det var sådan nemmere for mig. Nej, de skal være lige store. Ja, det er også det, jeg siger. De skal være lige store, ikke? Ja. Det må være cirka her. Ja, det er det. Jeg skal lige line op her. Ja, det er i orden. Og så her. Og så her. Ja, det er i orden. Det er i orden. Ja, og så er du dommer. Mig? Ja, du er dommer. Nå. Og så du giver bolden op på midten. Ja. Ikke? Så passer jeg lige på de Ja, her og reservebolde. Andrea, nu skal du bare høre. Vi skal puste, men vi må ikke røre bolden. Er du med? Bare puste, ikke? Nå, jamen sådan bare sådan... Ja, bare puste, ikke? Og den, der får mål, har fået mål. Ja. Ikke? Ja. Er I med? Ja. Er vi klar? Ja. Og du er dommeren. Ja, jeg fløjter, når I må begynde. Nå. Ja. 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 Er I klar? Ja, den er ude af banen. Ude. Der, op igen. Nå. Og der røg min mål. Nå, sådan. En gang til. Ja.
Ja, der var mål. Mål. Jeg fik et mål. Ja, Andrea fik et mål. Jeg fik et mål. Ja, vi prøver igen. Ja, men man kan jo spille sig op, ikke? Jo. Ja. Det er det, der gør det spændende. Nå, kom, lidt op, jeg skal lige have vejret, du. Nej, Andrea, hvad er du god til det? Altså, nu ved jeg. Det er mig, der vinder. Ej, Kai. Kai, det er let at være, Kai. Du må godt få et af mine mål, Kai. Ej, ved du hvad, det var pænt af Andrea. Kom så i gang. Nå, hvad skal vi så sige? Har Andrea 2 mål? Ja. 2-0 til Andrea. Nå, altså. Jeg har mistet det i dag. Jeg har mistet det, simpelthen. Jamen, det kommer nok. Du skal bare i træning, ikke? Vi glemte også helt at varme op. Ja, det er jo det, ikke? Ja. Altså, nå. Jeg tror ikke, den er ved at være der nu. Den her gang, du, der får jeg vel nok. Jamen, så må du altså ikke røre ved den, Kai, når jeg puster den over dit mål. Jamen, du har fået 3 mål, der kan du godt gå. Ja. Klar igen. Ja. Nej, altså, nej, jeg kan slet ikke den her leg. Det var endda meget sødt. Vinder. Skal vi prøve en gang til? Kai, ved du hvad? Jeg synes også, Kai skal have mål, ikke? Nej, det er i orden. Nej, kom nu. Kom nu, Kai. Nå, Nej, men altså, der kan jo stikke. Nej, altså, det står 4-0, og landskampen er forbi, og Andrea har vundet. Er den det? Jamen, okay. Hvis I ikke gider mere. Kai, ved du hvad? Hvad skal vi gøre? Jeg ved altså ikke. Ved du hvad, hvis nu at jeg giver ham 2 af mine mål, så står vi lige på. Ja, det synes jeg. Kan vi ikke godt det? Jo. Altså, dommeren har lige afgjort, Kai, at de 2 mål tilfalder dig. Det vil sige, at du får 2 mål, og Andrea har 2 mål. Ja, så må du altså heller ikke være sur. Står det så 2-2? Så står det 2-2, og kampen endte uafgjort. Ja, så er Ja, vi det er så også det. lige Vi er lige gode, ja. Ja, vi er lige gode. Ja, det er vi. Men jeg skal nu alligevel hjem og øve mig. Kai. Hvor blev du sur dengang, hva'? Ja, du... Taber vi den med samme sind? Ja, det siger man jo godt nok, men det har jeg aldrig helt forstået. For hvem bliver sur, når man vinder? Hvad? Nej, altså. Du, Kai, prøv lige at se her. Hvad skal jeg se? Hvad er det? Det ligner grangivelig et lille og lige et øjeblik, så skal du bare se. Hvad gør du nu? Nå. Og hvad synes du, og hvad vil du så bruge dem til, måske? Jeg kunne godt tænke mig at prøve det her. Hvad vil du prøve? Jamen, man kan det her med den, du ved, ikke? Hvad gør du så? Ja, så gør man sådan her, ikke? Ja. Nå, den skal lige være. Ja. Men lægger den lige død, ikke? Ja, værsgo. Nu lægger jeg den død, ikke? Ja. Sådan. Nej, en anden bold. Jeg er ellers så god til bold. Ja, du må ellers selv klare det. Først lægger man den død, ikke? Ja, og så jager man den Mål! Du er dygtig, Andrea. Du er dygtig. Så er det min tur. Nu skal du se mig. Okay. Nu skal du se mig. Sådan. Flyt kurven. Så er der mig. Jeg laver mål. Nå, det var 1-0 til dig. Jeg lægger den død. Nå, er det din tur allerede igen? Ja. Nå. Vi skiftes. 2-0. Ja, der er jo ingen grund til at hovere, vel? Der er bare fordi, du har 1 eller 2 mål i overskud. Nu skal du se mig, du. Nu skal du se mig, du. Nu skal du bare se mig. 1, 2, 3, ja! Hvor blev den af, Kai? Jeg ved ikke, hvor mit boldøje er blevet af. Runden gik på skovtur. Se nu lige den her. Skal du nu prøve igen? Hvad gør du nu? Jeg ligger den døde, Kai. Ja. Må jeg så sådan der. 3-0 til mig. Hvor er jeg bare god. Så, Kai. Kai, altså. Dit fjollehoved. Ved du hvad, Andrea? Nej. Du spurgte mig engang, om jeg var blevet klogere med alderen. Ja. Ved du hvad? Det tror jeg faktisk ikke, jeg er. Kai. Er du måske?
Hvad? Nå, det ved jeg altså ikke rigtigt. Altså, jeg synes jo sådan set stadigvæk, jeg er den samme. Ja. Jo, men ved du hvad? Du ligner også fuldstændig dig selv. Synes du? Du er ikke blevet en dag ældre. Kaj, du Kaj. Jeg synes altså, du er lidt bedre til sådan at sige noget sødt sådan. Nå ja. Fordi, det er godt, du var ung. Kan du huske det med Totte Rose der? Nå, ja. Kan du huske det? Skal vi se den? Ja, du trykker. Ja. Sådan, ja. Torne Rose var Et vakkert barn. Nej, det er et stillbillede. Andrea, tryk på den anden knap. Ser godt ud. Tryk nu på den knap, ikke, så vi kan få lidt bevægelse. Kom nu. Ja. Vakkert barn. Totte Rose var et vakkert barn. Altså, der så jeg ikke med, for det var prinsessen, der skulle synge. Ja, og det er mig, der er prinsesse. Ja, jeg er slet ikke kommet endnu, vel? Nej. Og jeg kunne ikke komme længere. Kan du ikke lige se mit brudetøj, for den falder ned i panden? Brude. Ja, tak. Det ligner lyserødt spindelvæv. Kaj, Jeg skal ikke afbryde, jeg ved godt. hun boede på sit høje slot. Hun boede på sit høje slot. Ja, det er ikke snart mig. Jo, nu kommer den onde fe. Nu kan jeg tro, jeg er ond. Jeg er ond, Skal du være den onde fe? Ja, hov. Ja. Du må altså ikke være alt for ond, for så bliver jeg så bange. Ja, jeg skal lige have den ordentligt på. Sådan. Ja, sådan. Og skal du ikke have den ned i øjnene? Skal du ikke have den Der. Nu ser han jeg godt ud. ond ud nu. Jeg bliver altså helt bange for. Så kom den onde fe der. Ja. Så kom den onde fe derind, så kom den onde fe derind, sagde hun. Nej, ikke for mig, så bliver jeg bange, Kaj. Nå ja, undskyld. Ja. Nå, hvad så på? Kan du så huske, hvad du skal sige, Kaj? Ja, nu hun skal sove i 300 år. Nej, altså, det vil jeg ikke være med til, fordi jeg kan ikke sove i 300 år. Det Så i kan 100 jeg år. godt I sige. 100 år. Skal du sove i 100 år? Ja. Nu skal du sove i 100 år. 100 år. Nu skal du sove i 100 år. 100 år. Stik. Au! Så skal jeg så sove nu? Ja. Nå. Ja. Vækker du mig, Poul? Nej, det kommer senere i sangen. Ja. Sov. Nu sover jeg, ikke? Ja, det er godt. Så vil jeg ikke Du skal være ikke være heks fe. mere. Du er en tjørnehæk nu. Jeg er en tjørnehæk. En grøn tjørnehæk. Der Vokset op en tjørnehæk. Der er vokset op en tjørnehæk. og hækken, den blev Kæmpe stor. Hækken, den blev kæmpe stor. Det var der med, så. Det gør en tjørnehæk. Du sover. Jamen, han tager på mig. prinsen. Det er mig. Så skal jeg have prinsetøj på. Ja. Nej, hvor er det flot, Kaj. Hvad siger jeg så? Ja, jeg sover. Ja, sov. Hun snorker på, hun Kom gør. den unge konge søn. Ja. Hun snorker. Jamen, det er der nogen, der gør, når de Det gør prinsesser ikke. sover. Det tror jeg sådan også, de gør. Sådan. Nå. Så kom den unge kongesøn, det er mig, kongesøn, så kom den unge kongesøn, det er mig. Hvad gør han på? Nu skal du ikke sove. Men jeg sover da ikke. Nej, det er jo mig, der Nå, sover. ja. Og så kommer han jo ind og redder mig, ikke? For jeg er jo en yndig prinsesse, så Som kommer han... sover. Ja. Ja. Nu skal du ikke sove mere. Nu skal du ikke sove mere. Så skal hun vågne, skal hun ikke, Poul? Nej, Poul, for det er fordi ham der prinsen, han kommer jo ikke, Poul. Og så kysser han prinsessen. Nå ja, det gør han Det vist gør også. han jo, Poul, Det ikke? skal være helt rigtigt. Jo. Nej, Kaj. Det Kan der ikke Gå være nu udenfor, ikke? Og så kommer du ind, og så kysser du mig, ikke, Kaj? skal jeg give hende en trutter?
Ja. Jeg hører med. Ellers er det ikke rigtigt. Så kan jeg jo ikke vågne, Karl. Så skal det gå hurtigt. Det skal gå hurtigt. Vi siger det ikke til nogen. Sov. Jeg kommer ind herudefra. Sov. Ja. Kom, den unge. Nej, nu skal du Nej, jeg skal lige give hende den der... Ja, en. Det gør ikke ondt, sådan noget, vel, Poul? Skynd dig nu lidt, mand. 1, 2, 3. Hvad var dog det? Der var vist nogen, der gav mig et kys. Ja, det var mig. Det er mig, der er prinsessen. Hej. Er det dig, der er kongesønnen? Ja, det er mig. Synes du ikke, jeg er yndig? Jo. Så skal vi jo holde en fest, ikke? Så skal alle mor. Ja. Nå, Og så skal alle more sig, og så skal alle more sig. For det hele var et eventyr. Eventyr, for det hele var et eventyr. Ja, din lille snuskebasse. Ja, du er Andreas lille putte. Ja, det er du. Hvad er det, du siger, Andrea? Hvad er det, du siger, snuskebasse? Din lille snuskebamse. Ja, du er en puttegris. Andrea, tal dog ordentligt. Andrea, hvad er det dog, du siger? Nej. Ja. Så jeg taler med baby. Ja, Tag lige at lukke munden, Kaj. Hov. Ikke Altså, også? man taler da almindeligt, selvom det er sådan en menneskebarn. Skal Andrea finde noget til dig, lille skat? Ja, din lille tuttegris. Tuttegris? Ej, nu må du holde op, Andrea. Andrea, du må da ikke gå fra mig. Hold lige øje med baby. Hold øje? Man kan da ikke holde øje med sådan en baby. Sæt den nu pludselig. Nej, du må ikke græde, vel? Du må ikke græde. Bed om. Du må ikke græde, vel? Hvad gør man, når sådan en lille menneske begynder at græde? Jeg har det. Musik. Ja. Bare det hjælper. Kan du høre det? Dække, snus. Giv mig nu et lille knus. Pulle, tulle, gulle, snøvs. Giv mig nu en lille bøvs. Putte, snus, hvor du pynter i mit hus. Pulle, tulle, gulle, snut. Ups, der kom en lille prut. Giv et smil. Tag dig så et lille hvil. Pulle, tulle, gulle, slut. Ses i morgen, lille snut. Så er der legetøj. Hvad er der, Kaj? Du må altså ikke støje sådan. Du må ikke støje så meget. Nej, det gør jeg heller ikke. Hvad er der sket, Kaj? Der er sket det lige, da du forlod mig. Ja. Der begyndte baby at klynke. Jeg siger, og hvad gør man så, du? Hvad gør man så? Ja, det ved jeg ikke. Hvis man hedder Stik Kaj. den sutten. Nej. Jeg fandt lige på 3 gyldne strofer, som fik baby til at lytte. Og da baby lyttede til min sang, jeg siger dig, Kaj, altså, det er da... så faldt hun. Kaj, du er helt våd i øjnene. Hvad? Kaj, det er da bare en lille bimse, det er der ikke noget med. Det er jo helt vådt. Ja, hvad? Ja, altså, det er lige så vandet driver af dig, mand. Vandet. Ja, det er også rigtigt, Ja, nu skal du se vand. Nu skal du se vand. Kom her med remoten. Der er den, det er den, du kalder sapperne. Ja, jeg trykker lige der. Ja. Så kommer vandet. Lisa? Nej, det er da bare pænt, der vælger blomsterne. Nå, det er jordbærne. Ja, det kan godt være, det er jordbær. Ja, der er på dagforen. Han læser altid avis, når det er godt vejr. Ja. Hvad? Var der jordbær? Ja, tror du også, han giver os nogen? Ja, hvorfor ikke? Jeg skal også give Pauli. Det nu vender han Paul. Det er da ikke Paul, der skal vandes. Nej, der kommer der ikke en jordbær på Paul. Nå. Nej, det er så synd at se hans avis. Ja, blev du våd, Paul? Blev du våd? Så nu skal du bare se.
Ja, det er han også rigtig godt af. Jamen, Paul, det var jo ikke med vilje, at Kjeld han gjorde det, Paul. Ja, det var altså lidt med vilje, det tror jeg. Nej, så du, hvor våd Kjeld han blev. Men det er Kjeld, det er Kjeld. Så nu skal du bare se, altså. Tror jeg, pas nu på. Nej. Ja, han er deroppe, Ja, kom så, kom. Ja. Han nåede altså dumt, så jeg tror ikke, han blev så våd. Tror ikke, han blev våd? Nej, nu kommer han der. Nå, Pas nu på, Paul. Nu bliver han våd, du. Nej, det er altså næsten søn. Nej, det er det ikke. Det er, nej, hvor bliver han våd? Det var Paul deroppe, det var. Der er Kjeld. Nå. Nu blev han våd. Jamen du, Paul, Kjeld gjorde det slet ikke med vilje. Ja, Paul. Nej, jeg tror altså, det var Paul, Kjeld, han... Paul, Kjeld, han... Det tror jeg. Det bliver begge to våde. Nå, der er vand. Det er en spand, og der er vand i. Nej. Se, han bliver slet ikke våd, du. Nå. Han driller. Paul står og driller, han gør. Ja. Nå, der kommer Kjeld, du. Han er også gal. Klummer. Nu kommer han igen, tror jeg. Ja, nej. Nej. Og igen noget. Nej, nu var han da snart alene. Pas nu på, Paul. To spande, du. To spande. Så nej. Ja, han er lige der, Kjeld. Ja, han ser ham altså. Jo. Og nu kom. Hvorfor? Nå. Hvad? Der er slet ikke vand i spanden. Ja, det tror jeg altså, der er. Ja! Jeg tror altså, de er helt gennembløde. Kjeld, han er lige der. Ja, der er han, Kjeld. Ja, bare så nu. Sikke noget snyd. Nå, det var snyd, Paul. Nå, der var... Ja, han havde kendt et fand dernede. Kom på ham nu, ikke? Ja, sådan, ja. Nu gik Kaj. Du Bodil, det er altså underligt med Kaj, ikke? Fordi at han kan ikke tåle at tabe. Det kan han ikke. Og jeg siger til ham, Kaj siger, tab og vind med samme sind. Ja, det siger jeg. Men han kan ikke forstå det. Lige meget hvad mig jeg siger til ham. Men ellers er han sød og rar, Kaj. Det er han. Ja, det er du jo også, Bodil, ikke? Du, Bodil, jeg kunne jo godt tage at synge en sang for dig. Ja, vi skal bare have lidt musik så, ikke? Hvis du hører om en, der er yndig og slank og har grågrønne ben, og hvis fjerdragt er blank, så er det mig, Andrea. Jeg bor på min pind hos en skikkelig fyr. Han er min kind, og han holder af dyr og af mig, Andrea. Og dig, Bodil. Jeg er temmelig rar, skal jeg sige det selv. Og spørger du min far, synes han det er et held. Han har mig, Andrea. Pænt farvel. Godnat, Bodil.
goddag. Ja, Kaj, han er her ikke, men jeg tror lige, jeg ringer til ham, ikke? Kan vi se. Nej. Så skulle han være der. Hallo? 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 Det er Andrea. Hallo? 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 Ja, du lytter til Kajs fuldautomatiske telefonsvaremaskine. Jeg er desværre ikke hjemme lige i øjeblikket, men hør nu godt efter. Har du noget at skrive med? Noget at skrive med? Noget at skrive med? Nej, det har jeg ikke. Så hent noget. Ja, så hent noget. Hent noget at skrive med. Ja, jeg venter. Er du der? Ja. Godt, har du noget at skrive på? Noget at skrive på. Ja, noget at skrive på. Jeg venter. Ja. Har du noget at skrive på? Ja. Godt. Se, så kunne du jo tegne en tegning. Eller du kunne selvfølgelig også folde dig en flyver. Men du kunne jo sådan set også tage og indtale en besked til lille mig, Kaj, på min telefonsvaremaskine, efter du hører en klartone. Tak. Klartone? Altså, ja, hallo. Det er Andrea, og jeg skulle egentlig bare ringe til Kaj, og så skulle jeg bare lige tage og sige til ham, at om han ikke kunne have lyst til at komme herhen i dag. Men altså, det er jo ikke til at finde ud af. Ja, og Bodil, hun vil også gerne have, at han kom. Ja, men... Nå, så dutter den bare. Nej, altså. Nej, nu kan det være nok med den. Ikke mere telefonsvarer her. Papir, blyant og alting. Nå, der er han jo. Dag, Kaj. Kaj, jeg har lige ringet til dig, ikke? Kaj, har du tabt ørerne? Kaj, har du jord i ørerne i dag, Kaj? Hej med dig, Andrea. Hej med dig, du. Dag, Andrea. Dag. Hey, du. Det er altså lækkert med sådan noget rap. Kaj, ja. Jeg har altså lige ringet til dig. Nå, har du det bare hjemme? Nå, nej, du var ikke hjemme, og ved du hvad? Nej. Jeg synes altså ærligt talt, du kunne godt tage og sige pænt goddag og sådan. Altså, når man ringer til dig, så sidder du der og siger at man skal rende efter blyant og papir. Ja, altså jo, det er jo bare sådan for at være lidt sjov. Det var overhovedet ikke sjovt. Du kunne ikke lide den? Nej, bare for en. Ved du hvad? Så kan du da få lov til at indtale en ny. Ja. Til telefonen? Ja, selvfølgelig. Det kan teknikken i dag. Nu skal du se. Vi lægger lige røret ned her. Ja. Sådan her. Og så ringer jeg lige sådan her. Og så skal jeg lige trykke den rigtige kode. En kode? Sådan her. Ja. Og er du klar til at indtale? Ja. Så trykker jeg lige på. Sådan. Tal. Ja. Hallo? Goddag. Det er Andrea, og jeg er desværre ikke hjemme. Men pænt goddag. Og hvis I har en besked til mig, så kan I sige den efter, at der er kommet en duttetone. Farvel. Ja. Sådan afbrudt. Så du, nu er der en ny telefon. Svarer stemme hjemme hos mig. Så når de ringer til mig, så... Så siger vi, goddag, det er Andrea. Ja, på hvis telefon? Ja, på din telefon. Ja, hvad var den sagde på min telefon? Ja, den sagde, goddag, det er Andrea. Nå, ja. Nå, nej. Ja, jeg skulle have sagt, goddag, det er Kaj. Ja, men så... Jamen, så kunne de jo høre, det var mig. Det, du. Ved du hvad? Det er noget råd. Ja, det er noget råd. Men pyt.
Ja, jeg siger bare pyt, fordi når jeg kommer hjem, så indtaler jeg bare en ny besked. Nu har jeg jo fået at vide, hvordan man skal gøre af dig. Nå, og du er jo også så klog, Kai. Ja, det er jeg faktisk. Jeg kan i hvert fald det med teknikken, du. Ja. Ja. Er det også sådan noget, det her? Ja, på en måde er det. Altså, det er en god mand, ikke? Det er en god mand. Så har man sådan nogen på hovedet, ikke? Ja, det er sådan høretelefoner, hedder det. Og så hører man den bedste musik i verden, du. Jeg gik og hørte noget rap. Ja. Jeg kan altså ikke høre noget, Kai. Nej, fordi jeg har slukket, ikke? Jo, nu skal du hvis vi kunne høre begge. Det kan vi jo. Nej, det kan vi ikke, altså. Der er til 2 ører. Ja, men ikke til 2 dyr som os, vel? Nej. Ved du hvad? Jeg har en idé, du. Jeg er jo teknikkens betvinger. Lige et øjeblik, så skal du se. Ja, nu skal du... Nå. Teknikkens betvinger, der kan man se. Så skal du bare se her. Se her. Det er ledninger, Andrea. Ja, det er skal ledninger. De alle sammen betvinges? Ja, de skal betvinges af mig. Jeg sætter den ene ende i... Hvor bliver du af? Jeg tror lige, Kai, altså hvis du skal betvinge alle de der, ja, det skal jeg. Så tror jeg lige, at jeg trykker på den her zapper. Ja, jamen så se du noget af det der video imens, og så laver jeg teknik. Okay? Hej, hvad laver du? Okay. Hvad laver du? Jeg læser historie. Sæt dig ned og hygge dig, ikke? Så skal jeg læse for dig. Jeg vil hellere se en film, jeg vil. Nej, Kai. Nu læser jeg historie. Jeg kunne ellers godt tænke mig at se en film. Der var engang en flue. Og den fløj rundt og rundt. Så en dag, så kom den ind til en pige, der hed Kaja. Og den satte sig på Kajas næse. Så sagde Kaja til fluen: "Der, flue, hvor var det godt, du kom. For det, at jeg skal sige dig, jeg kunne nemlig ikke mærke, hvor min hage var, og hvor mine kinder er, og mine ører. Kunne du ikke lige tage og sætte dig på min hage?" Så sagde fluen til Kaja: "Nu sætter jeg mig på din hage og kravler lidt rundt på din hage." Nej, du var den ikke. Ked af. Nu er det sur. Kai. Kai, hørte du slet ikke, hvad jeg sagde? Han er helt væk. Har du set fluen? Ja, jeg kan godt se, der ser en flue på din pande. Jeg tror, vi er blevet gode venner. Ja, den ser sød ud. Jeg vil have den med hjem. Hej. Hej, Kai. Sådan. Så er den klar. Nu har jeg forbundet dem til de der 2 flotte højtalere deroppe, og så skal jeg bare trykke på knappen, du, så er det hele klar. Så har du betvunget det hele. Ja, jeg har betvunget det hele. Ja, der kan man se. Ja, sådan. Og hvad så? Springer det nu i luften, Kai? Nej, du får den dejligste musik. Det er chokoladesovs fra øregangene, du. Ja, vil du høre? Ja, jeg vil altså hellere have solsikkesovs. Ja, nu skal du lige høre. Så, må jeg høre. Ja. Ja, det kommer nu. Ja, det kommer nu, ikke? Kan du høre det? Hvad siger du så, Andrea, hva'?
Hvad siger du? Bare det holder til. Selvfølgelig hold. Det er sådan noget, det er sådan noget, jeg går og hører ude ved søen, du. Nå, Ja. den der gåmand. Ja, når jeg har den der gåmand på, ikke, så går jeg og hører sådan noget ude ved søen. Nej, så kan du ikke høre, hvad alle frøerne siger til dig, og fuglene, og træerne, og vandet, og man kan, og stjernerne, der synger for dig, og sådan en grej, og blæsten, der Andrea, hold suser. dog op. Sådan noget har jeg da hørt hele min barndom. Vil du ikke tage og styre dig? Sådan noget skal man... Hva? Det er jo naturen, Kai. Ja, natur mig her, natur mig. Det er bare fordi den er grøn, så behøver den jo ikke at være køn, vel? Nej, du, Andrea, har du ikke noget på videoen? Så det må gerne være noget landligt, altså. Hvis du har noget, så vil jeg da gerne se. Skal det være noget med natur og dyr? Ja tak. Ja, du Kai, der var den gang, hvor at vi skulle hente mælk til Kjeld, kan du huske det? Ja. Det er i hvert fald natur. Ja, tryk, du. Tryk. Ja, kom. Ja, nu kommer den. Godmorgen. Godmorgen, Kjeld. Kjeld, jeg sagde godmorgen. Det er morgen nu, Kjeld. Vi skal op nu, Kjeld. Nej, lad være med at forstyrre mig noget sovende. Jamen, Kjeld. Vi er jo på landet nu, og så skal man op. Så skal man tidligt op, Kjeld. Det er altså meget, meget tidligt, Andrea, det er. Jamen, det er det altså ikke, Kjeld. Nej, jeg vil ikke op. Vi har ikke noget mælk. Jeg står ikke op, før vi har noget mælk. Jamen, Kjeld, jeg kan da godt spise morgenmad uden mælk. Det ved du da godt. Jeg skal da aldrig nogensinde have mælk på mine solsikfrø. Nej, men jeg spiser ikke mine havregryn uden vi har noget mælk til, det ved du godt. Og der er ikke åbent dernede endnu. Ja, så må jeg se at komme ud efter noget mælk. Vil du hente mælk? Ja, jeg spørger lige om Kai vil med. Det kan være, at han er mere vågen. Ja, hvis du og Kai, hvis I henter mælk, så skal jeg nok stå op. Jamen, det er ordentligt. Så står du op, ja. Ja, jeg står op. Farvel så længe. Ja, godnat. Mælk. Nu skal jeg ud og hente mælk. Nej, goddag, fru Gris. Er det her, man kan få mælk? Ja, det må det jo være, for der er der nogen, der får mælk her. Hos grisemor, der får man mælk. Dag, Andrea. Dag, Kai. Hvad laver du her omkring? Ja, det er det, jeg er ved at spørge grisemor, om ikke at vi kunne få lidt mælk. Mælk? Ja. Hos grisemor? Ja. Sig mig, du er rigtig klog, hva'? Jamen, så Kai, de drikker da mælk her. Du kan da se, at alle grisbørnene, de får mælk. Ja, grisebørnene. Ja. Jamen, forstår du, Andrea? Altså, grisebørn, de skal have grisemælk, ikke? Undskyld, jeg fik en tusse i halsen, ikke? Ja, det kan jeg høre. Ja, byt med det, du. Nå. Hvorfor skal du have mælk? Jamen, det da, vi skulle jo have noget mælk. Vi skal have fat noget mælk, altså. Nå, når du er sendt i byen efter mælk? Ja. Nå, og så går du ind i grisestien? Jamen, altså, her får de da også mælk. Nej. Nå. De er søde ellers, hva'? Ja. De er meget søde. Ja, se den lille en der. Ja, den kan ikke finde patten, du. Nej. Nej, ja, den er sød. Ja, de får meget mælk der, du. Ja. Men de får jo grisemælk, ikke? Ja. Det er jo ikke noget, man kan købe i butikker, vel? Nå. Nej, det er komælk, man kan købe. Det er komælk. Ja, komælk, ikke? Nå, her er køerne. Der er også mere køer. Det er rart, at kan få noget mælk her.